Ja, så forstyrrer vi igen. Har alle fået en sang? Ja. Jo, ret. Den er kommet hele vejen rundt. Ja, men det er naturligvis en sang til Inger. Og det er en sang, som Lee Jung har skrevet. Og hvad måske ikke alle ved, men faktisk var det Inger, der i sin tid hjalp Lee Jung herop til Danmark. Ja. Inger og Lee Jung har kendt hinanden i, ja, hvad bliver det efterhånden? Jeg tror, cirka 30 år omkring Inger. Og Lee Jung har altid boet hjemme hos Inger, og de har i dag det, man vel kan kalde et godt og nært venskab, forhold. Ja, skulle vi ikke bare synge Lee Jungs sang til Inger? Lad os synge den. Ja. Og fik vi sagt, at melodien er Jeg er havren? Ja, den kender vi vist godt, ikke? Den kender vi. Ja, godt. Inger, hjælp mig væk fra borg og krig. Væk fra død og frygtelige skrig. Men så snart jeg kom til Danmarks land, blev jeg mere slave end hendes mand. Inger har mig fanget under hus. Ingen ved, hvis jeg bor under hus. Nogle gange må jeg komme op, så står Inger klar med nøgen krop. Når jeg siger, jeg vil gerne hjem, slår hun mig og råber, du er slem. Mens hun truer med en kæmpe kniv, Inger, hun har ødelagt mit liv.